Goddag og velkommen til Mads og Lauke her fra Romhatten.dk. Vi er ved at lave en lille anmeldelse af de her to forholdsvis nye Eldorado-aftapninger, der er kommet på markedet her i starten af 2019. Henholdsvis Skeldon og Albion. Mere omkring, hvorfor de hedder, som de gør, og hvordan man skal forstå de her to nye udtryk i serien lidt senere. Ja, som sagt, så skal vi igennem de her to Eldorado-aftapninger, og det er jo efterhånden noget tid siden Eldorado begyndte at flaske endnu federe rom end deres normale standardflasker under deres eget brand her. Så hvad er det, en tredje bølge eller sådan noget af ja, det er den tredje bølge af aftapninger her. For 2 år siden kom der 3, en Versailles Diamond, en Versailles Elmore og Paul Brand, så kom der en Elmore og en Paul Brand, og nu har vi så fået Skeldon og Albion. Ja. Og ja, det er jo ellers normalt sådan nogle Bellier-aftapninger, vi ser, hvor der er de her højprocent Eldorado-aftapninger, eller ikke Eldorado, men Diamond Demerara-aftapninger her. Og nu er Eldorado så begyndt at flaske dem selv, kan man sige. Ja. Og Skeldon og Albion, jamen, hvad er det for noget? Det er jo ikke destilleriapparater. Nej, det er ligesom sådan ikke har i dag, men vi kender jo navnene fra nogle af de her Bellier-aftapninger. Ja. Og det er egentlig sådan, at både Albion og Skeldon, det er gamle destillerier, som lukkede tilbage i 60'erne. Så der findes jo, ja, jeg skal aldrig sige aldrig, men der findes nok ikke ret meget rom derfra originalt. Nej. Men skal man sige, Eldorado eller Diamond Distillery, de har så forsøgt at replikere de her. Ja. Vi så det også her for nylig med de der aftapninger fra Long Pond. Ja. Der havde de også de der Royal Whale Royale og Cambridge, som også var de der marks, som Long Pond forsøger at lave. Altså marks, der kommer fra nabodestillerier, som for længst er lukket. Og det er samme princip her. Så forsøger de at lave det med nogle af de apparater, de så har tilbage. Ja. Og vi starter ud med denne her. Skeldon, ja. Skeldon, destilleret 2000. Vi har ikke smagt det endnu, så grunden til, at vi vælger at sætte den her først, jamen det er simpelthen fordi, at alkoholprocenten er den laveste af de to. Den har kun 58,3% i volumen. Men destilleret 2000, og flasket vel sidste for ikke år. Så lang tid siden, så 18 år gammel. Ja, gammel rom. Det er fedt. Med den specielle mark, der hedder SWR, som står for Sir William Ross, som var ham, der etablerede Skeldon Sugar Plantation, som lukkede i 1960. I 1960, ikke? Ja. Og jamen altså, de fik ikke noget destilleriapparat med derfra, så hvad det er for et apparat, der var dengang, det vides ikke. I dag er det destilleret på rent kolonne. Ja, et kolonnedestilleringsapparat, så de har ikke fået stillet med, men de har på en eller anden måde fået en opskrift, eller fået noget data på, hvad det var for en type rom, sådan ester-count-mæssigt, og alle andre sådan mulige kongener i rommen, tænker jeg, at det er det, enten en opskrift, eller også så må de jo have nogle skarpe næser og en lille... Ja. Altså. Så det er i hvert fald et forsøg på at lave noget rom, som der blev produceret på den her plantage i gamle dage. Det stille, som så produceret det i dag, det er vi ikke helt sikre på, hvad er faktisk. Et vildt gæt ville være, det måske var det klassiske Diamond Still, men de har jo 9 forskellige destilleringsapparater. Der står på, at det er Continuous Blair Still, og hvilket et af apparaterne, der går under det, eller den type, det ved vi faktisk ikke helt. Men muligvis kunne det være Diamond, det klassiske Diamond Still. En ting er sikkert, det dufter helt hjernedødt godt. Helt vildt. Det dufter... Det har sådan en skarp duft, så næsten sådan noget grannåle, sådan helt friske grannåle. Ja, det har det været. Harpiks. Ja, spicy orientalske krydderier. Ja. Næsten sådan, der er næsten sådan noget enebær. Ikke fordi det lugter af gin, men der er sådan lige... Ja, nu har der både været oppe på grannåle og enebær. Og det er 2 meget forskellige ting. Ja, der er meget stor forskel på det her, så gin vil jeg så sige. Ja, enormt. Ja. Men den har en fed, meget koncentreret næse. Ja. Altså den vil virkelig op ad glasset. Skarp, altså virkelig skarp. Altså det går i øjnene, når man stikker næsen ned. Ja. Det her, det bliver vi næsten nødt til at smage på. Ja. Men vil du ikke prøve at sætte flere ord på, hvad du dufter? Nu er jeg lige i gang med at smage. Jo, altså, jeg ved ikke, om jeg den er meget, jeg synes, den er, altså, vi har ikke snakket om, at den er meget frugtig. Den er vildt frugtig. Den er frugtig. Den har sådan noget aprikos over sig. Frugt. Tørret aprikos. Ja. Næsten sådan noget tørret dadler, men alligevel det er mere friskt. Den er måske lidt, hvad hedder sådan noget, altså den har sådan
Jeg synes, jeg kan dufte, at den har en høj syreindhold. Syre? Altså, den dufter sådan lidt halvsyrligt. Ja, men det er måske rigtigt. Altså, den er jo sådan lidt, men det kommer jo af de høje alkoholer. Der er jo sådan lidt apoteker over det også. Altså, der kommer sådan lige på bagkanten, men jeg synes ikke, det er... Vi har snakket om de her apoteker. Nu snakker du specielt om de der Royal og sådan noget fra Jamaica, hvor vi virkelig var i apotekerklasse. Ja. Sådan er vi slet ikke her. Nej, det er på ingen måde der. Men jeg synes, der ligger sådan noget latent bagved, sådan apoteker, noget neglelakfjerner og noget et eller andet. Ja. Men det er meget latent. Altså, det er slet ikke noget der. Det dufter vanvittigt godt. Lad os prøve at smage, om det smager egentlig så godt. 58,3. Ja. Wow, instant good feeling. Der er jo så meget bredde i det her. Lige så snart det kommer ind i munden, så er smagen der. Der er nogle gange sådan lidt mindre fyldt i rum, at så kommer smagen først, når du har sunket. Nej, det her var smagen med det samme. Men det mindede mig faktisk enormt meget om. Jeg synes, det var ret sødligt i munden. Mm-hmm. Det går tørt ud, ikke? Men det mindede mig faktisk næsten om sådan noget Eldorado 12-15, måske 21. Altså, der var sådan et eller andet mouthfeel på sådan noget helt standard Eldorado-rum. Ja. Den havde en høj viskositet. Ja. Ja, og det skal så være, altså vi skal så sige, at der ikke er sukker i det her. Ja, overhovedet ikke. Som der jo er tilsat i Eldorado. Nej, men det går også tørt ud, det er jo ingen tvivl om. Men den virker altså enormt, men det kommer også af det der frugt, det kommer nok af det der frugt, de også fik i næsen, ikke? Den er enormt sådan mild til 58,3, det er helt hjernedødt at sidde og sige, at det her det er mildt, ikke? Men det er det. Det er super, super smooth. Altså, jeg synes virkelig, den har så meget frugt at byde med. Samtidig med, den har sådan lidt af de der sådan høje egetræs laktoner. Ja. Uden at det kommer over. Det synes jeg ikke, det gør. Det er sådan en sindssyg blanding af næsten sådan noget sukkerrørsaftet, agrikollet citrusnoter. Ja. Og så noget tungt. Ja, det er jo den syre, der jeg refererede til. Ja, og så sådan noget tungt Caroni-agtigt lak-agtigt noget. Ja. Et eller andet fed blanding. Altså, kunne man få Plantation eller andet til det, man på sukker i selvfølgelig, men kunne man få dem til at tage noget Agricole og noget Caroni, og så var det lige... Jeg ved ikke, hvor Plantation... Det er sjældent, at Plantation blot bottler Agricole egentlig. Ja, det er egentlig mærkeligt. Det er egentlig underligt. Det er faktisk meget mærkeligt. Det skulle de da til at gøre. Ja, det burde de. Men altså, prøv at tage halv Caroni og så Agricole, og så prøv at se, om ikke det bliver sådan noget her. Det kunne det altså godt. Det smager fucking godt, det her. Det undskyld mit sprog. Det lyder ikke så klogt, når man bander på den måde. Men der var lidt tvivl om, hvor mange flasker det her det er kommet i, men Eldorado har været ude og melde ud, at de lavede i omkring 4500 per styk til verdensmarkedet. Ja. Eller til Europa i virkeligheden. Det kommer vist ikke til USA. Nu skal vi jo lige huske, det her det er stadigvæk gammel rom, det er 18 år gammelt, men det her er jo i princippet noget, Eldorado kunne spille ud hvert år. Ja, men det gør de jo. Ja. Men selvfølgelig ikke særlig mange. Altså nu i den omgang var der 2, ikke? Men det er jo så nummer... Ja, foruden de der single, eller de der sådan, små udgivelser, de har lavet til det franske marked blandt andet, så er det her det jo først, skal man sige, det er nummer 6 og 7, ikke? Men altså, jeg tænker, når vi ellers hører skilderen, ikke, så hører vi om sådan noget herregammelt skilderen, som du aldrig kan få fingrene i. Det her, det kunne komme ud 5.000 flasker hvert år. Ja, det kunne det sagt. Hvis Eldorado 5.000 flasker er jo ingenting i Eldorado målestok. Det her kunne gå hen og blive... Ja, det burde det. Blive sådan noget hverdagsrum. Ja, til 1.600 kroner pladsen. Men okay, sådan noget allemandsrom, som alle kan få fingrene i. Ikke for det man skal vide omkring lige præcis det her, vi sidder og drikker her, det er ret sådan, hvad skal man sige længe ventet, det her Skeldon-rom. Altså Skeldon er jo den her gamle plantage, hvor det her gamle, eller det her rommark, som hedder SWR, det har været frigivet 2 gange. Og begge to, så vidt jeg husker, er i omegnen omkring 2005, det udkommer. Der er kommet en 73, en Skeldon 73 og en Skeldon 78. Begge to frigivet af Luca Gargano fra Velier i samarbejde med Demerara Distillers selvfølgelig. Og på den måde, jamen, så er der jo gået ret mange år siden vi har set Skeldon, og langt de fleste, der drikker rom i dag, jamen, også nørderne, jamen, de har ikke smagt Skeldon før, for Skeldon er fuldstændig umulig at opleve. Så da den her bliver annonceret, at nu kommer den på markedet, så sprang alle de der entusiasters hoveder i luften, og inklusive mit eget. Ja. Det er faktisk et under, vi sidder her i dag. Ja,
bare af forventning, fordi ja, de der Skeldon rom, som er blevet frigivet, jamen de står bare som enhjørninger derude. Men altså, og dem, der har smagt dem, jeg har smagt en af dem, og det smager altså virkelig godt. Men jeg synes, det indfrier forventningerne. Ja. Altså, det smager virkelig, virkelig godt. Jeg tror lige, jeg skal smage en sidste gang, inden vi går videre. Ja. Er det sådan et glas, man tømmer i? Du vil ikke lige have lidt, så du kan gå tilbage. Står en hel flaske der. Okay, udmærket. Ja, lækkert. Og kæft, det smager det godt. Det er godt, ja. Det er dybt, og det er... Det har en vanvittig lang eftersmag. Det er som førsteklasses demerara rom. Det er som top... Jamen, jeg er jo ikke bare førsteklasses demerara, det er som toprom. Ja. Altså, det sidder virkelig skarpt. Ja. Det er noget af det bedste, du får. Ja, det synes jeg. Der er ikke så meget, fis. Men nu går vi videre. Til Albion. Ja. Albion, det er jo også en af de her, kan man sige, markskendt, gjort kendt af Villiers. Ja. Hvor vi ser nogle ældre Albion-aftapninger. Der er dog nogle, der så er knap så gamle som Skeldon-aftapningerne fra Villiers, og også det, der gør, at nok flere romnørder derude har stiftet bekendtskab med Albion. Ja. Også inklusive, ikke? Der er det drukket Albion flere gange. Præcis. Ikke mange gange, men flere gange. Men Albion er noget, som vi også nåede at støde på. Altså i vores aktive romkarriere, kan man sige. Ja. Altså da det udkom. Ja. Den seneste release har været Albion 94 fra Villiers. Ja. Som også ligger på de der nogenlunde omkring 60%, og som også har den alder, som det her har cirka. Men jeg er spændt på, hvordan det her smager. Altså sidst jeg smagte Albion, det var måske også sidst du gjorde det. Altså på 2 forskellige... Kommer an på, hvad du mener. På 2 forskellige... vi er jo ikke sammen, det er jo det, jeg mener. Men i San Francisco, hvor det står på den her... Ja, det er rigtigt. På Smugglers Cove. På den her Smugglers Cove bar i San Francisco, som er en rombar, men egentlig sådan en tiki-bar. Og jeg var alene i San Francisco, sidder der på... Som du jo er. Som man jo er. Sidder der går på baren, fordi det er kedeligt at være alene i USA. Sætter mig ned, og så får jeg bare set den her... Det er løgn, jeg så den på kortet. Ja. Og han bartenderen, han anede ikke engang, hvad det var. Han spurgte sådan 4 gange, hvad det var, fordi han kunne ikke finde flasken dernede. Så da den endelig kommer op, så står han, Martin Cate, ham der ejer baren, han er kommet i mellemtiden. Og så får man lige sådan et anerkendende nik, at man lige... Du er en af de okay, der er et eller andet der er fanget. Kostede ikke alverden. Nej, det gjorde den faktisk ikke. Og det smagte fantastisk billigt. Godt. Og det er den ikke længere. Lige præcis den flaske, du omtaler nu, den har senest set på auktionen gå til 14.000 kroner. Altså, så det er ikke billigt længere, nej. Men nu har vi så fået noget helt nyt, friskt ind ad døren. Vi er lidt længere ned i alder i forhold til Skeldon. Albion her er fra 2004, og igen flasket tilbage, eller ja, ikke tilbage, men sidste år i 18. Så en 13-14 års penge har den her fadlaget. Ja, og man kan sige, her har vi at gøre med en rom, som endnu engang er et forsøg på at lave noget, som engang blev lavet på Albion. Markedet hedder AN, og destilleringsapparatet, som har produceret det her, det er Enmore. Ja, som man siger, igen, man har ikke destilleringsapparatet, som det gamle Albion er tappet fra. Det eneste overlevende apparat fra Albion destilleriet, det er faktisk Port Moran, som vi jo har snakket om. Som stod på Albion Plantation, da det lukkede. Da de lukkede. Og det har vi snakket om mange gange, så det skal vi ikke kede jer med i dag. Men altså, ikke andre. Igen, det her det er jo et wooden coffee still, som altså så er Enmore i det her tilfælde. Ikke? Men det er det eneste. Nu blander det op. Der kom ikke nogen apparater. Og derfor har man prøvet at replikere det her med et wooden coffee still, som så er Enmore. Det er jo sådan, det hang sammen. Og den gamle, eller ikke den gamle, den tidligere Albion AN, som udkom der i, har det været 11-12 stykker fra Villiers. Det var også på Enmore-stillet, The Wooden Coffee Still. Ja. Men Albion lukkede i 68, så man jo ikke kunne lave den originale Albion siden. Så alle de her nyere aftapninger, de har jo været på en eller anden måde replika. Ja, der er ikke nogen af de der Villiers, som har været originale. Nej. Alt sammen har været et forsøg på at genskabe det. Igen, det her det dufter også godt. Ja. Har det sådan lidt den samme syre faktisk? Ja, det synes jeg, den har, men jeg synes, den har mere krydder på næsen.
Langt mere. Den virker lidt til at være altså mindre sød. Ja. Jeg synes, den virker lidt til at være mere tør og mere præget af egetræ, på trods af, at den er yngre. Ja, det vil godt give det ret i. Den er selvfølgelig også en lille smule højere i procent, det ved jeg ikke, om det kan. Men det er jo ikke meget. Det er 58,3 og 60% her. Ja. Men både på altså nu kan jeg ikke tale om smag på den her, men både duft og smag på de her. Og det er begge to kolonnedestillerer. Mm-hmm. Altså de kan et eller andet her, som de ikke kan på de spanske øer. Fordi der er jo rent faktisk smag i det her. Ja. Til trods for, at det er det samme destilleringsmetode. Samme melasse. Samme gæring. Ja, der kan være lidt med gæring, ikke? Men ja, man skal ikke feje alt kontinuerligt destilleret rom ind under samme det skal man i hvert fald ikke. Samme kam eller de kan altså godt her. Ja, et kolonnedestilleringsdestillat er ikke bare et kolonnedestilleringsdestillat. Nej, det må man sige. Ja, i nogle tilfælde. Hvad tænker du her? Det har sådan den samme sådan frugtige, det har lidt tropiske frugter. Lidt tørret støvet duft også. Jeg synes knap så meget af det der medicinske, som der var på den forrige. Ja. Men de 60% det angriber egentlig. Altså det... Du skal også huske, når vi så prøver at smage den her, så har vi jo lige fået varmet munden op af skælderen, ikke? Det er rigtigt, vi har vendet os til... Ja. Men altså, til trods for, at det var det første glas, vi drak, så synes jeg ikke, de 58%, de var... Nej. Altså, de gik overraskende blødt ind. Ja, meget. Skal vi prøve det her? Ja, lad os gøre det. Der er noget mere smæk på. Der er noget mere smæk på. Jeg synes faktisk, i munden, der er det også blødt. Rundt. Ja, men... Næsten sådan sødligt. Men lige så snart det synker, så får man. Okay. Det prikker og stikker. Det er noget voldsommere rom. Ja. Og det er altså ikke kun alkoholen. Det er under 2% points forskel her. Så det er altså ikke alkoholen, der gør forskellen her. Nej. Der er langt flere kongener i det her. Altså smagstoffer. Det er en mere heldig rom. Det er langt kraftigere. Helt klart. Den er også tørre. Altså den går tørre ind end en skælderen gør, men den går i høj grad også tørre ud. Ja, det gør den. Når det er sagt, så er der stadigvæk nogle søde elementer i det, men, men den er slet ikke så frugtsødmefuld, som skælderen er. Det er min oplevelse. Det var først, det var bare en undskyld. Der er mørke og dybe noter. Altså, der er sådan noget nærmest julekrydderi ting, elementer på den. Og også sådan noget virkelig, virkelig bitter chokolade. Ja. Altså slet ikke de der sådan søde chokoladenoter, men sådan den der kakaoagtige. Men bitre elementer, det er der helt klart mange af. Ja, det er der. Helt sikkert. Og jeg synes også, den har sådan lidt, som man nogle gange taler om inden for vin, sådan balsamiske elementer. Ja. Jeg synes specielt i eftersmagen. Der kommer sådan lige den der. Altså, og det er sjovt, for det er uden at være syren, men der er sådan lige den der sådan aromatiske ting, der kører inden. Fantastisk rom. Ja, det er altså virkelig godt. Men begge to, synes jeg, jeg kan faktisk ikke sætte mine fingre på, hvilken en jeg synes er bedst. De kan nogle forskellige ting, ikke? Albion, den giver det der. Men Skælderen, den sidder lige i skabet. Den har næsten det der sådan agricole finesse. Ja, men jeg tror faktisk, at jeg vil nok sige, at Skælderen måske skal have et par point mere for balance. Der er en balance, og jeg vil våge påstå, at den er bredere og appellerende. Men det behøver helt sikkert, det er ikke nødvendigvis point for det. Nej. Men det er den, og jeg tror, det er den der balance. Den er virkelig godt skåret. Og det her, det er lidt en bullerbasse. Ja. Så det der, wow, det kunne næsten være fransk rom. På den der sådan, vi gør det bare, som det skal gøres. Der er ikke noget hokus pokus. Det sidder lige der. Du kan prøve at smage den nu. Hvor altså, imødekommende og let tilgængelig den er. Det er godt nok sjovt, at de der 2% mere, ikke? Men, men det er, som du selv siger, det er det jo ikke. Det kan det jo ikke være. Men nu, altså, den er stadigvæk fyldt med smag, men den er blevet sådan helt mild. Ja. Altså, det er sådan en tiger, du lige har kælet lidt på maven, der bare ligger sig om på ryggen, ikke? Hvad skal de have point?
Altså, vi er jo langt over 90. Ja, men altså, langt over 90, jamen vi er da i hvert fald et godt stykke over 90. Altså jeg ligger lige og summer der omkring 95, ikke? Er det 94 til den ene og 96 til den anden, eller er vi lidt højere op, det ved jeg sgu ikke, men det er der omkring måske. Det smager virkelig godt. Ja, jeg synes du har ret. 94 til den ene og 96 til den anden. Og med det, der vil jeg sige 96. Ja, til Skelter? Ja. Og så 94 til Albin. Og 94 til Albin. Det synes jeg er vigtigt. Ja. Det er altså, jeg synes, at vores glas vidner lidt om det, ikke? Altså det der, det gik bare som ren saftevand. Namme. Ja, det andet. Dit glas vidner lidt om det. Korrekt. Skelderen, Laugets nye yndlingsrom. Skelderen får 96 point. Det er en enestående rom af en voldsom kaliber, og Albion er næsten på niveau. Den får lidt færre point, grundet manglende balance, kan vi sige. Men når det er sagt, så er det stadigvæk en fuldstændig fabelagtig god rom. Prismæssigt, så ligger vi på, var det 1850 og 1600? Ja, 1650 tror jeg, var det så ikke 1895? Ja, i det lav der. Selvfølgelig dyre aftapninger. Du får godt nok 0,7. Det er jo ikke billige aftapninger, men det er heller ikke hjernedød dyre aftapninger. Nej, man kan sige, der er sket lidt på prisen, siden de første ting kom ud der for 3 år siden. De var dyre. Ja, de var noget dyre. De lå lidt over de, hvad skal man sige, lidt over på 1000. Ja. Men der var også mere alder på. Det er rigtigt. Men altså, jeg synes stadigvæk, altså 1600, 1800, 1900, det er dyrt, men det er stadigvæk flot for 18 år gammel rom. Altså, det er... Og når det er sagt, så er det noget af verdens bedste rom. Ja, det er det. Altså, hands down. Det er det. Ja. Så hvis ikke du har råd til det her, så køb det alligevel. Og hvis du virkelig ikke har råd til det, så prøv at se, om du kan finde et eller andet smagning. Så få et bedre, velbetalende job. Ja. Så prøv at se, om du kan finde en smagning, hvor det her det er på, eller hvis det bliver samlet eller et eller andet, fordi enhver romnørd skal unde sig selv og prøve at smage det her. Ikke nødvendigvis have en flaske derhjemme, men smag det, for fantastisk fadstykke. Tosse godt. Ja. Tak fordi I ser med, og vi ses derude. Det var en lille video her fra Mads og Lauge. Hygge jer. Ha' det godt.